Min rolle i årets kok i år 2011 er at assistere med ekspert fakta til verden Jens Blauenfeldt og DR, kan man sige, som jo ikke kender så meget til konkurrenterne og det, de laver. Og min opgave er ligesom at være det led, sådan så jeg ligesom kan forklare, hvad er det, de står og laver, hvordan har de det, hvordan føler de det nu, er de pressede, slapper de af, og er de med på tiden, og måske kan jeg fortælle sådan lidt mere indgående om nogle af de teknikker, de bruger. Sådan så at seeren ude i det ganske land, som sidder og ser konkurrencen, ligesom kan forstå, hvorfor er det, at det her det afholdes, og den mad, som laves, og hvorfor er det, at et måltid på de her restauranter, hvor de her folk de arbejder, koster flere tusind kroner, og hvordan retfærdiggøres det. DR laver jo en ret stor og ret omfattende dækning af programmet live, og, som jeg synes er ret fantastisk. Der er jo fem deltagere, anderledes end de andre år, hvor der har været 10, men den her gang er kun fem, men så går man også mere i dybden. Man har lavet enkelte programmer om de enkelte deltagere, for ligesom at prøve at lære at forstå dem, og ligesom få et billede af, hvad er det for en person, som laver den her mad. Og synes jeg er ret cool. Så har man lavet om i køkkenerne, så de er helt åbne, og man ligesom kan se ind i dem, og jeg tror, det bliver et virkelig, virkelig fedt show. At se i fjernsynet, fordi man oplever alle de her kokker, der står og arbejder. Det bliver meget anderledes, end det har været før. Og jeg tror, det er et skridt op af stigen for konkurrencens vedkommende. Og jeg tror, det vil være med til at give den et lidt mere internationalt kant. Jeg forventer mig meget af de fem finalister, der er med. Ikke mindst fordi jeg ved, at de alle sammen har trænet og øvet sig meget. Og går ind i det her med liv og sjæl, så jeg forventer, at niveauet er rasende højt. De har meget lang tid til at tilberede de her retter. De skal ganske vist lave til 8 kuverter, men de har altså næsten 7 timer til det. Så jeg forventer, at niveauet er højt. Og det er næsten uanset, hvad der ender i råvarekurven, vil jeg forvente det. Plus at to af deltagerne har altså været med 4 gange før. Og det er selvfølgelig Michael og Mette, og dem forventer jeg mig selvfølgelig endnu mere af. Det betyder rigtig meget, de folk, som vinder den her konkurrence, det er jo et fantastisk skulderklap som en ungkok at vinde den. Det var det i hvert fald for mig selv, da jeg vandt den i 2004. Og det er der et boost i ens karriere, og man bliver endnu mere ambitiøs og mere motiveret, end man har været før.